Hallo? Hallo? Taler jeg med Karl Oskar? Nå, men han er ikke hjemme. Er han ikke hjemme? Nej, det er han ikke. Du Nå, må men- kigge på hans mobil. Ja, det vil jeg da gerne. Nå, okay, du har det ikke. Det er, det skal jeg lige finde ud af. Jeg kan se det. Det er 30, Yes. 11, Yes. 24, Yes. 56. Det er bare i orden nu. Ellers så kan du prøve at gå igen. Der er en liste hjemme. Ja, jeg skal lige høre, det er ham, der er klovn, ikke også? Jo. Stripperklovn. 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 Jamen, jeg skal jo lege ham til polterappen, det er jo det. Det tror jeg måske. Det ved jeg ikke, om han gør. Nå. Det kan du godt gøre ham. Jamen altså, det lyder nemlig meget interessant, sådan noget stripperklovn. Jeg har hørt lidt om det. Okay, men det tror jeg ikke sådan, at han er noget, han gør sådan ellers. Og ham vi holder polterappet for, han tænder jo på klovnen, så det vil være passende. Okay. Men det må I prøve at snakke om. Drengen er jo mongol. Han elsker klovnen. Klovnen er dyr, så kører vi. Du må så ringe til ham. Det vil jeg da prøve. Så siger jeg tak. Ja. Tak for snakken, vi. Farvel.